Hej, det er Steffen fra Home i Aalborg. Jeg står i dag inde på Louise Plads, hvor jeg netop har fået en lejlighed selv herovre i det populære Louisegade. Lejligheden, det er en treværelses lejlighed på 72 kvadratmeter. Og hvis du gerne vil se mere, så synes jeg, du skal klikke ind på linket her. Tak for det.